Disney har gjort det igen. Vi har endnu en udvidelse. Disney Ocala er tilbage med en ny udvidelse, Shimmering Skies. Det handler om, vi skal til at restaurere alt det Ursula hun ødelagde i den foregående udvidelse, og fejre det med et brag af en festival. Og for at fejre det, så har Disney Ocala sendt mig alt. Så i dag åbner vi en booster sammen, fordi selvfølgelig skal vi det. Og jeg lærer jer, hvordan man spiller Gateway-spillet, som de har lagt nogle ekstra nye sjove regler og features i. Og det fede er, jeg er ikke alene. Fordi jeg har nemlig min ven, Simon! Halløjsa folkens! Og Simon har det højt, så han sidder på en stol. Men inden Simon får lov til at spille med, lad mig fortælle jer lidt mere om Lorcana. I universet af Lorcana er du en Illumineer. Du behersker magten til at fremkalde glimmers, altså Disney-karakterer, ved brug af Magical Inks. Dit mål er at samarbejde med dine glimmers, at drage ud på eventyr og indsamle 20 lures før din modstander, og derved vinde spillet. I Gateway er det dog en smule anderledes. Fordi du og dine modstandere skal selvfølgelig spille mod hinanden, men I kan også vælge at arbejde sammen på nogle punkter, da jeres opgave er at løse nogle forskellige quests, der derved åbner gates, I så skal igennem, og til sidst ender med at have lavet jeres eget første starterdæk, og virkelig forstår, hvordan spillet Disney Lorcana skal spilles. Okay, jeg ved godt, jeg sagde, at vi skulle spille spillet nu, men jeg synes lige, vi skal åbne nogle boosterpakker sammen med Simon først. Så, der er vi her. Og Simon, du får simpelthen lov til at åbne boosterpakken, og hvilken har du valgt? Jeg har valgt den her. Adrasan, han ligner en, der er ready to cook off, og samtidig måske har nogle lækre kort herinde i. Det er det, jeg faktisk ikke tænkt over, det var som kok, han var. Ja. Du tager det åbner op, brug saks, brug hænder, brug fingre, hvad du har lyst til. Og så snakker vi lige om, hvilke kort vi godt kunne se det sjove i at finde. Og jeg ved, du har en, du håber lidt på. Og du ved, det skal nok sige, du ved mere eller mindre ingenting om Disney Lorcana. Jeg ved intet om Disney Lorcana, men jeg ved, det er Disney-karakterer, der er i. Og en af de Disney-karakterer, jeg håber at se, det er de grønne marsmænd fra Toy Story. Alene på grund af kloen. Instant. Jeg synes, de er så sjove fra Toy Story A, så jeg håber lidt, at de er her som et type kort. Jeg ved det faktisk ikke. Godt, Simon er åbnet, og vi starter med, at han håber på kloen. Eller han håber på... Jeg håber på de grønne mænd med kloen der. Så du viser bare, og så viser du kortene imens. Så Simon han viser kortene imens, at vi bare sludrer lidt. Og jeg vil også lige stitch her på The Gateway-pakke her. Nå ja. Det er faktisk en rigtig flot kortbaggrund her. Det kan jeg godt lide. Er det forskelligt for dem alle sammen? Nej, jeg tror det er fordi det er regelkortet faktisk. Er det regelkortet der er på? Ja. Det er det også. Godt. Så imens Simon han viser de forskellige kort, så kan jeg fortælle jer, når I får kortene, hvis I er i tvivl om, hvad type kort det er, så hold øje med de her forskellige farver. De indikerer, hvad type ink, jeres glimmers, eller genstandskort, eller hvad søren det nu er. Oppe i hjørnet, der kan I se den der runde cirkel, den viser, at det er et kort, I faktisk kan bruge til, det skal være et Inkwell-kort, samt hvad det koster at fremkalde den fra selve Inkwellet. Jeg er lige nødt til at påpege, at den her kort, den er fantastisk. Jeg har fundet dig som Disney-karakter. Det er så godt nok søvn. Det er så godt nok Prussit, eller hvad nu den hedder. Jeg ved faktisk ikke, hvad den hedder på den sted. Jeg tror, det er Prussit, men det er bare den der hjelm der ligner din frisyr. Og det er 100% din goofiness. Ja, det er det. Godt, nu fik vi lige påpeget, at jeg er Prussit, som vi bliver på dansk. Personligt så ved jeg, at vi får et kronkkort i en af de starterpakker, jeg har fået. Men jeg er helt vild med, her kunne jeg tage min men jeg håber på at kunne få et kronkkort her i boosterpakkerne, uden at vide, om han overhovedet er der. I er velkommen til at fortælle mig, hvis det er tilfældet. Men hvem er det der? Det der? Magica Dispel? Hvem er det? Hun er fra, hvad hedder de? Det er dem, der styrer det. Rapshak, kan det passe? Ja. Jeg tror det, i hvert fald. Det er Rip Rap og Rup. De har jo styring i tv-showet, right? Ja, det er det. Hjælp os. Er det Rapshak? Og Simon han får lige vildt overvist det sidste kort. Altså Prins Johns mirror der. Mirror on the wall. Og så er der hende her. Det er Vanellope. Vanellope, hun er et rare card. Det kan I se. Kan vi zoome? Kan den fokusere? Det kan I se på den her lille bronze kobbertrekant, der er i bunden, hvad type rarity-korten er. Og det er sådan bare en sjov feature at vide, for det kan godt give dig nogle trumfkort både til din dæk, men også hvis du er en samler, så er det ret aktuelt at vide. Og det sidste kort efter Vanellope er modsat. Vi prøver lige igen. Ja, sidste kort efter Vanellope. Du skal ikke gøre det igen. Er regelsættet. Så nu er vi færdige. Lad os spille spillet. Lad os spille spillet. Pladen er sat op. Hvordan spiller vi spillet? Når I starter spillet,
så er det super vigtigt, at for det første, jeres starterdæk, I må ikke blande dem, inden I tager de 7 kort, I skal bruge, som er jeres starthånd. Det, som så er det unikke ved Gateway, er, I skal igennem 4 forskellige gateways til at bygge jeres helt eget første dæk. For at unlock gatesen, som I skal igennem, I kan vælge at gøre enten sammen, eller mod hinanden, eller en god blanding. Så skal I gennemføre 4 quests, hvorved gaten så åbnes, og I får nye kort, I kan tilføje til jeres første starterdæk. Det er super vigtigt, at I ikke åbner de her forskellige gates, før I skal bruge dem. For så gør I det som Simon og jeg, og vi tabte dem lige. Så vores gate 3, 4 og 5, de er en stor blanding. Så det skal vi finde ud af på et andet tidspunkt. Det bliver næste gang. Næste gang. Og vi er begge to in learn by doing, så vi er i gang med at prøve en kamp, og så får I lov at se, hvordan man spiller spillet. Godt, vi skal til spil, og vi starter med runde 1. Spillet er delt op i 3 stadier, ready, set, draw. I ready, der finder vi ud af, hvilke kort vi gerne vil ofre til vores Inkwell, som vi kan bruge til at fremkalde glimmers. I og med kanin fra Peter Plys, han koster 5 inks at fremkalde, så vælger jeg at skulle vise til min modstander, og sætter ham ned i mit Inkwell med siden opad. Det vil sige, at jeg nu har 1 ink, jeg kan bruge til at fremkalde, eller til at tilkalde. Vi tager Olaf. Fordi Olaf han lige er blevet tilkaldt og stadigvæk er våd glimmer i sin fremkaldelse, skal vi sænke hans kort en lille smule, til vi er klar til rent faktisk at bruge ham som første valg i næste runde. Og fordi jeg spiller 1, så må jeg ikke trække kort før næste omgang. Det er blevet min tur, og jeg vil gerne få spillet Stitch. Jeg vil gerne ofre Winnie the Pooh til Inkwell, fordi at, han er simpelthen for dyr, så jeg offrer ham hurtigt, sådan at jeg kan få kastet Stitch ud så hurtigt som muligt i spillet. Og fordi det var ikke mig, der startede, så må jeg gerne trække et kort op her til sidst. Vi er nu nået til runde 2. Første del er, at vi skal ready vores kort. Det vil sige, at vores Inkwell, de skal rejses op. Og fordi Olaf han nu er tør, så skal han sættes op og være klar til enten at gå på quest eller challenge. Fordi jeg gerne vil have lore points, så sætter vi Olaf ud på en quest. Det vil sige, at jeg flytter Mickey op til nummer 1, som han står på nu. Og fordi det er slutningen af turen, må jeg også trække et kort. Det er blevet min tur igen. Vi nulstiller simpelthen Inkwell, og så sætter vi Stitch ud, fordi han er blevet tør. Nu vil jeg gerne smide den Stitch ud, jeg trækker op i sidste runde, og han koster simpelthen 2 Inkwell. Så jeg offrer Mickey ned til Inkwell, så jeg bagefter kan påkalde Stitch. Men min første Stitch er på banen, og ham vil jeg gerne angribe Olaf med, som der er ude på quest lige nu. Min Stitch har 2 damage, og Olafs har 2 i forsvar, hvilket betyder, at jeg faktisk kan få ham ned med nakken. Men Olaf har stadigvæk 1 ink damage, hvilket betyder, at det kommer til at påvirke min Stitch med -1. Og det var enden på min tur, men jeg slutter selvfølgelig af med at trække et nyt kort. Godt, I har super styr på, hvordan man spiller Lorcanen nu. Så lad mig lige vise jer, hvordan det vil se ud, uden at afsløre for meget, hvis I prøver at gennemføre de forskellige mål for at åbne den første gate. Så tag et kig. Tada! Banen lige lidt det samme, som I så før, men der er nogle små ændringer, og jeg viser jer hvorfor. Målet er som sagt i Gateway, at vi skal igennem en gate for at få nogle flere kort til vores første starterdæk ved at gennemføre nogle forskellige quests. Et eksempel på en quest er, gå på quest med 3 eller flere karakterer på samme tur, hvilket vi har gjort. Det vil sige, at I kan vinge af det første punkt for at åbne gate 1, som er at gå på quest med 3 karakterer, og kan nu arbejde enten sammen eller imod hinanden på samme tid, og med åbne det sidste, så I kan få jeres starterdæk. Det er utrolig meget endnu for at få, så vi tager lige en hurtig opsummering. Så er vi tilbage her igen. Du har nu, hvis du nåede hertil, set hvordan du spiller Basis Lorcana. Få en lille smule information at vide omkring det. En meget interessant boosterpakke-åbning sammen med mig og Simon Notlev. Og har uden at få for meget at vide, se hvordan du spiller udvidelsespakken Gateway, som er et fantastisk sted at starte, hvis det er første gang, du skal spille Disney Lorcana, både alene og sammen med en ven. Personligt er jeg super stor fan af, hvordan Gateway har angrebet at lære nye spillere, hvordan de spiller selve spillet. Både i form af, at det handler så om, at du skal lære at bygge din egen starterpakke, men at de også har lavet gates, som du skal gennemføre små opgaver for at komme igennem både alene og med eller uden dine modspillere. Det er en meget interessant måde at lære at spille et kortspil på, som godt kan være meget avanceret, men på en visuel og lærende måde, samtidig med at du har det super sjovt med en, der vil lære det sammen med dig. Især hvis du ligesom mig lærer 1000 gange bedre ved at spille et spil og lære reglerne af de ekstra ting, du kan, imens du spiller det. Og hvis du godt kunne tænke dig Disney Lorcana Gateway og Shimmering Stars Booster Cards, Playmats, hvad nu end måtte være i serien, så kan du allerede nu få det hos din lokale spilforhandler. Så tag en ven, din søskende, en af dine børn med under armen og gå ned og køb jeres første starterpakke og lær allerede, hvordan I kan spille så meget. Det er super sjovt i Disney Lorcana i dag.